Hej til alle fra Roskilde Boldklub Elite. Tak for, at I har lyst til at sælge en hel masse strømper, så I kan tjene en masse gode kroner til at skulle afsted på tur. Vi har sådan en webapp, som gør det hele meget lettere at administrere, og den sender jeg her med en kort lille præsentation på. I skal skrive op i jeres browser på telefonen eller på computeren, skal I skrive tjen penge til klubben.dk/app, og så kommer I ind på den side her. Når I kommer herind, så skal I starte med at oprette en ny bruger, og der skal I skrive nogle forskellige information ind, og herunder skal I selvfølgelig også lave en mail og et password. Husk endelig at gemme passwordet, fordi vores udvikler har desværre ikke gjort sådan, at man kan genskabe det. Så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt at få gennem de to informationer på det. Se, nu har jeg snydt lidt allerede, så når jeg nu kommer her, så kommer jeg direkte ind på Roskilde Boldklubs side, hvor at man kan se, hvad I har solgt til sammen, og man kan også se, hvad du har solgt, og hvem I har solgt til, når I har sat noget i gang. Det, der sker, når man laver et salg til en, så skal man bare trykke nyt salg. Husk lige den prøveæske, som I har fået tilsendt og fået udleveret, den skal I ikke registrere her. Den har jeg allerede registreret, så det er alt, hvad I sælger ud over den prøveæske, som I kan gå rundt med. Nu leger vi, at jeg sælger, der ligger alle strømperne her, kan I godt se, de forskellige typer, som man så registrerer. Nu kan vi tage, at min tante Åse, hun gerne vil købe den her klassiske sorte, altså 37-41, der ofte er piger, der passer. Så kan I se hernede, så er den registreret med en æske. Jeg kan gå herind, så kan jeg skrive Åse. Det var så ikke det, jeg skrev der, men jeg prøver at se, om vi kan ramme lidt bedre der. Åse. Og jeg kan skrive hendes telefonnummer her. Det er sådan en klassisk filmtelefonnummer. Hvis jeg vil, så kan jeg også taste hendes e-mail ind til tante Åse, så hun får det direkte. Det behøver jeg ikke, men de to informationer her skal vi have. Den her er egentlig ikke så meget, I skal bruge til. Det er mere fordi, at I får sendt alle æskerne over til klubben. Klubben udleverer de æsker, som I har solgt, som er registreret hen på appen. Dem udleverer de til jer, og så kan I udlevere til de forskellige personer, der har købt. Her næste, så er det nemlig rigtig vigtigt, fordi vi må ikke modtage pengene. De går direkte til Roskilde Boldklub Elite. Men vi vil jo gerne se, at I har betalt dem ind, før vi sender dem afsted. I kan se her beløbet, fordi det var en æske til 200 kroner. Husk, I får 100 kroner af dem, så det er et ganske godt beløb, I får. Det er MobilePay til Roskilde Elite, men vi skal have et dokumentation på, at den kvittering fra MobilePay. Inden under aktiviteter, der er der altid til at se, hvad man har lavet, og der kan I gå ind og tage et screenshot af det. Ellers så står I over for tante Åse, og så kan I tage billedet. Så vil jeg trykke på den her knap her. Så kan I se på min telefon er det sådan, at jeg enten kan trykke på kamera, eller jeg kan trykke på galleri. Hvis jeg trykker på galleri, så kan jeg gå ind og tage den kvittering fra MobilePay, som jeg har lavet screenshot af. Hvis jeg tager kamera, så kan jeg jo så tage billedet direkte over for hende, så vi kan se det. Men det er altså vigtigt, at I gør det. For ellers så kontakter jeg ved, at der foregår en fejl, eller også så går jeg ind og analyserer det. Når I har indsat det, så vil der komme et sådan stort rettetegn ind på det, og så trykker jeg ellers til sidst bekræft. Det er altså vigtigt, at I husker at bekræfte på den. Så altså, jeg tager den lige igen. Når I har solgt noget, så trykker I her, for at komme frem på jeres telefon, at enten kan I gå ind i kamera, tage et billede, eller I kan gå ind på galleriet, hvor jeg tager et screenshot af MobilePay-kvittering. Den indsætter I så her. Når I har gjort det, kommer der et rettetegn, og så trykker I bekræft på den. Og så er købet registreret. Hvis der skal være en fejl i det, så har jeg jeres telefonnummer, når I har tastet det ind, og så vil jeg skrive en sms til jer, hvis det skulle gå helt galt. Men vi tager den meget, meget hurtigt igen. Man trykker det ind, man gerne vil have. Man trykker navn og telefonnummer ind på det. Det kan også bare være jeres eget telefonnummer, hvis det er det, I vil. Den her skal I ikke bruge til ret meget, så den kan I gå videre på. Og her går jeg over, og her skal jeg se kvitteringen af MobilePay, som er gået ind til, selvfølgelig til Roskilde Boldklubs. Det er det, der er interessant for mig, det er, at jeg kan se, at Roskilde Boldklub har fået pengene. Og det er det, jeg gerne vil have dokumentation ved at I sætter den kvittering ind, eller I tager et billede af telefonen, som har sendt pengene til Roskilde Boldklubs. Og så til sidst bekræft, fordi så kommer han til at ligge inde i mit system. Så ganske enkelt. Når man har gjort det en gang, så gør man det helt sikkert rigtigt derfra. Jeg ønsker jer igen held og lykke. Husk nu at gemme
passwordet, sådan at de har det hele tiden. Held og lykke med det.